Velkommen til Fire Inc., en YouTube-kanal med virkelig geniale produkter. I dag skal vi kigge på et produkt, der hedder Bule, som er et produkt, der er tænkt, at man har hvis man har brug for at komme i kontakt med en bil, som man måske er kommet ind til at bakke ind i, eller køre ind i, eller man har behov for at kontakte en person, som ejer en bil. Det foregår ganske uden at man ved, hvem det er, der har bilen, og som ejer, så har man jo sådan en sikkerhed, at man ikke bliver kontaktet af alle mulige mærkelige mennesker. Det er lavet meget, meget simpelt, og det her, det hedder simpelthen Bule.app. I selve den her, der kommer der en NFC og en lille vejledning. Her har vi NFC. Og her har vi vejledning. Kickstart, og så går man ind og opretter sig inde på Bule.app med sin e-mail, sin telefonnummer, og så aktiverer man sit produkt. Det kigger vi lige på. Nu har jeg så pakket min NFC ud, og så går jeg selvfølgelig hen, og så siger jeg sådan. Så skriver den, det produkt er ikke aktiveret. Det er fordi jeg har downloadet min Bule-app. Så går jeg ind i min Bule-app, eller så leder den direkte hen til appen. Enheder, tilføjer min enhed. Så forbinder jeg med min indtast enhedens aktiveringsnummer. Og nummerplade. Og den skal jeg lige finde. Så har jeg så indtastet min nummerplade, indtastet min aktiveringskode, og så kan jeg se her i mine beskeder, der er ingen beskeder. Og så kan jeg jo så gå ind i appen, og så kan jeg så efterlade en besked. Så det næste, der kommer og scanner, kan så se, hvad jeg har skrevet. For eksempel, min bil er til opladning. Jeg har ikke mulighed for at tage den ud, der er på tjeneste. Skriv, når den er fuldt færdigopladet, så løsner jeg den fra lapper. Så den næste kommer, og så lige scanner den her Bule, kan få så den besked i sin telefon. Det kunne også være, ja, jeg er indlagt på sygehuset. Skriv til mig, eller ja, til koncert. Der er mange muligheder. Man kan også skrive, jeg har kommet til at lave en bule i din bil, kontakt mig venligst. Så sidder jeg den lige her. Jeg skal huske, at den skal ikke dække over stelnummer over i den anden side. Og nu har jeg valgt at sætte den her. Sådan. Så sætter den der. Og nu kommer det geniale. Det er rigtig genialt. Daniel, der har du tænkt det godt om. Wow. Man tager simpelthen som en anden telefon. Så går man ind her. Og så scanner man den QR-kode, der er her. Trykker på Bule-app. Og så kommer den frem. Og så kan man så se, der er forskellige standardbeskeder. For eksempel, køretøjets alarm er aktiveret. Er du sikker på, at du vil sende beskeden? Beskeden er sendt. Så kommer en besked. Køretøjets alarm er aktiveret 11:05. Det er super nemt, super hurtigt, og så er det genialt.